Det er klart, at man kan ikke operere uden at man får smerter, så det vil man også få ved en brystforstørrende operation. Vi sørger for at få lagt en masse lokalbedøvelse i forbindelse med selve operationen, så umiddelbart når man vågner, så har man ikke så forfærdeligt ondt. Men efterhånden så vågner det op, og det er vores opvågningssygeplejersker jo så meget opmærksom på at sørge for at få fuldt godt op med smertestillende medicin. Så det er tåleligt, men man kan godt mærke, at man er blevet opereret. Man kan ikke fjerne smerten helt. Næste morgen, når man tager hjem, så er de værste smerter i virkeligheden overstået. Vi sørger for, at man får smertestillende medicin med hjem, sådan så man kan klare sig, indtil man ikke har brug for det mere. Og det er typisk en 4-6 dage efter operationen.